Jeg er jøde. Jeg spiller bridge. Jeg er meget social, fordi jeg er jøde. Jøder elsker at spille bridge. Skakmat. Det snyder jeg nemlig 2-4. Bango. Ja. Hey, du snyder også. Ha, stik den, Børge. Stik den. Den kan jeg da særkende stik. Jeg har 5 jomfru Maria og 2 Jesuser. Hvad du spiser? God dansk svinekød. Svinekød? Det må jeg ikke spise! Nej, det passer. Vi må ikke spise svinekød. Var det ikke lige bacon, du spiste der i din sandwich? Det er bacon! Bacon! Action. Synagogen. Hvordan stopper man lort? Man gætter der mange. Ikke jeg kan til at stykke. Nej, fedt. Jeg gider ikke her.